Denne her figur, den viser, hvordan hormonerne og æggene modnes hos kvinden. Menstruationscyklusen, den varer helt op til 28 dage, men den kan variere helt op til 21 og helt op til 35. Det er meget forskelligt på kvinden. Menstruationscyklusen kan opdeles i 4 faser, som er menstruationen, follikelfasen, ægløsningen og lutealfasen. Altså det starter med, at hypotalamus det begynder at sende GnRH, der står for gonadotropin-frigørende hormon, og det sender det så til hypofysen. Hypofysen begynder så at producere FSH, som så stimulerer væksten af folliklen. En stykke inden forløbet begynder hypofysen så at sende LH ud, og det er lige omkring ved ægløsningen, og lige ved ægløsningen ligger LH-værdien meget højt. Mængden af LH ved ægløsningen stammer fra, at når folliklen vokser, så kommer østrogenet ud. Og når der kommer nok LH, så brister folliklen, og der kommer ægløsning. Og samtidig bliver resterne af folliklen til det gule legeme, som så stimulerer dannelsen af progesteron. De her tre faser, menstruation, ægløsning og follikelfaser, de tager sted i den første halvdel af menstruationscyklusen. Den anden halvdel af menstruationscyklusen, den er lutealfasen. Og i denne her fase, der er der lave mængder af FSH og LH i blodet. Men til gengæld så er der høje mængder af østrogen og progesteron, som så påvirker hjernens kemiske balance. Østrogenet og progesteronen forøger chancen for en succesfuld befrugtning af ægget. Desuden østrogen og progesteron påvirker også livmoderslimhinden, og i den første fase danner østrogenet mere og mere livmoderslimhinden, og i den anden halvdel af fasen danner progesteronen i tykflydende slim i spæde og selvmordshinden. Som I kan se på billedet, så er der livmoderslimhinden normalt, men kort tid efter begyndelsen af menstruationen sænker den sig. Den stiger lige så stille, indtil den rammer ægløsningen, hvor så efter et par dage rammer sin største størrelse. Herefter begynder den så lige så stille at sænke ned til den normale niveau, som man kan se i starten af cyklusen. Som kort sagt kan man sige, at hypotalamus påvirker hypofysen, som igen påvirker ægstokkene, som så påvirker både livmoderslimhinden og hypofysen.